Simon, tillykke med sejren. Tak. Du og resten af forsvaret slider jo den ene FCK-angriber op efter hinanden i dag. Ja. Det må være en tilfredsstillende måde at slutte af på. Jamen, det er det helt sikkert. Altså, hele kampen igennem synes jeg, at vi har godt styr på dem. Både Vind og Vilcek. Også de andre, der kommer ind i løbet af anden halvleg, har vi godt styr på. Og ja, udover det mål, som jeg giver dem, så kan jeg ikke rigtig nævne nogen chancer, de bliver farlige på. Så det er en toppræstation for alle os nede bagved, og også hele holdet. Havde I mere at spille for i dag end FCK, synes du? Nej, det havde vi jo ikke på papiret, men jeg synes, ind på banen, så virkede vi som om, at vi havde mere at spille for. Jeg synes ikke, de kom ud med den energi og den vilje ligesom, til, at de ville gå efter det mesterskab, selvom det så svært ud, eller den anden plads for den sags skyld. Så virkede det til, at vi havde mere at spille for. Ja, men det kan jo også være jeres fortjeneste, at I havde lukket dem totalt ned. Jo, det var det helt sikkert. Vi var forberedt på, at de kom ud med lyn og torden. De har spillet godt de sidste par kampe her. Så vi var forberedt på det, og det er også derfor, jeg tror, at vi kommer sådan ud til den kamp. Det er, ja, at vi prøvede bare at være forberedt på den energi, som de lagde i kampen. Ja. Nu kampen i dag, altså, I, som du selv siger, I ligger ud som lyn og torden gør I faktisk. Og det er tydeligt at se herude fra tribunerne i hvert fald, at de slider og slæber for hinanden derinde. Hvordan er det at være en del af det hold der? Jamen, som du siger selv, så arbejder vi for hinanden og slider for hinanden. Så det er jo bare en fantastisk følelse og fornemmelse at løbe rundt med inde på banen, at man bare kan mærke, at alle de ved hinanden 100%, og man giver alt det der eneste duel, som man har. Ja. Jeg beder også mærke i, at i løbet af kampen i dag, du dirigerer meget derinde fra midterforsvaret. Det kan jeg huske, da vi talte sammen for noget tid siden, var en af de ting, du ville arbejde lidt med i den her sæson. Hvordan falder det der mere og mere naturligt? Ja, det synes jeg egentlig. Det kommer mere og mere naturligt. Som jeg får endnu flere kampe under bæltet og får endnu mere rutine, så kommer det af sig selv, og især når at Marksen ikke er med, og jeg spiller med Pisinger nede, som måske ikke den, der siger allermest, ja, så skal jeg også tage endnu mere fat i mine holdkammerater omkring mig, end normalt vil gøre. Som sagt, det er jeg glad for, at du siger, at man lægger mærke til det, fordi det er nemlig noget, jeg gerne vil blive bedre til at også arbejde på. Ja, perfekt. Næste sæson, der kan vi jo glæde os til europæisk deltagelse. Hvad er dine forventninger til det? Ja, det er svært at sige. Altså, nu kommer vi ind. Nu skal vi først lige spille den der playoff-kamp. Ja. Nu må vi se, hvad vi møder der, og hvad chance vi har for at komme i Europa League. Eller så bliver det der Conference League, ja, som jeg kender ikke så meget til. Det er jo en ny kan man sige, turnering. Ja, ja. Så jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvilke hold man kan komme til at møde. Om vi kan komme til at få nogle af de fede modstandere fra England og Tyskland. Eller om vi skal mere øst på til... Ja, ja. Så de er måske lidt mere kedelige lande, hvis man kan sige det sådan. Hvad vil du helst? Have realistiske chancer for at få nogle point, eller at møde nogle af de der rigtig, rigtig fede hold? Det er sgu et godt spørgsmål. Altså, på den ene side, så må vi jo gerne have de der fede kampe. Altså virkelig, det er måske ikke, det er jo ikke hvert år, vi kommer ud og spiller de der Europa-kampe her i Randers formelen. Så på den ene side vil man jo gerne have de der Premier League-hold, hvis man kunne ønske det, at få en fed oplevelse derovre, hvis der forhåbentlig kommer tilskuere til den tid. Men altså på den anden side vil man også gerne gøre en god figur, og måske give det et skud på at komme videre i den der turnering, og se, hvad vi kan bringe det til. Så det er lidt, jeg ved ikke lige, hvad jeg helst vil foretrække. Det er måske lidt en blanding. Okay, ja. Sidst her, Simon, du skal ind og have varmen, men i og med, at vi skal deltage i Europa, så er det også blevet sagt offentligt, at truppen skal forstærkes. Hvad tænker du om det? Jo, det tænker jeg er naturligt. Naturligt, at vi får i hvert fald minimum 8 ekstra kampe. Så vi skal spille, ligesom vi har gjort her i foråret, med en masse midtugekampe også. Ja. Så der får vi helt klart brug for en bredere og stærkere trup. Også selvom det øger konkurrencen, det kunne jo også være på din position, at der bliver lidt øget konkurrence. Ja, selvfølgelig, men det er jo en del af sporten. Altså, der er konkurrence om allerede nu på holdet, og at der kommer endnu mere konkurrence, det gør bare, at vi skal skarpe os endnu mere, også der er på holdet. Ja. Og det gør os forhåbentlig bare endnu bedre som hold. Så, ja, jeg prøver selvfølgelig at kigge på det på en positiv måde, i stedet for den negative med, at der er en, der kommer og tager min plads. Ja, perfekt. Det er godt. Yes. Tak for det, og pøj pøj. Ja, tak.